Kære brødre og søstre i Kristus Jesus. Amen. Dette er anden video om forskellen på de 10 bud, loven og nåden. Og der er en forskel fra det gamle testamente til det nye testamente, fordi vi har tiden før korset og tiden efter korset. Og Bibelen er delt op i forskellige æraer, forskellige tidsperioder, hvor til hver eneste tidsperiode åbner Gud mere og mere op for hans plan, hans frelserplan. Men grunden til, at han ikke gør det fra starten, er, at djævlen ikke måtte vide noget om, at Jesus han skulle på korset for at slå hans hvordan kan man forklare det, hans greb i mennesker ihjel. Fordi djævlen har ikke længere kraften til at binde os til vores synd. Han er ikke længere den, der han kan komme og pege på os og sige, at vi gør nogle ting forkert. Og det er også nogle af de ting, som han ofte gør, som han hvisker os i ørerne, når det er, at vi gør noget, der er forkert. Men vi har så kraften gennem Jesus Kristus, der bor i os, til at gå til ham og bede om tilgivelse for de ting, som vi gør. Og bede ham om, at blodet må rense os. Blodet, som han udgød for vores synders skyld på korset. Jeg er gået til godquestions.org, og her fortæller de om, hvad dispensationalism, hvad det er, og om det er bibelsk. Og den er lidt svær at sige på dansk, men jeg skal prøve at læse den på dansk så godt som jeg kan. Hvad er dispensationalisme, og er det bibelsk? Dispensationalisme er et system inden for teologien, der har 2 specifikke kendetegn. Nummer 1. En konsekvent, bogstavelig fortolkning af skriften, som også gælder bibelsk profeti. Og nummer 2. En skelnen mellem Israel og kirken i Guds plan. Dispensationalister hævder, at deres hermeneutiske princip er det samme som bogstavelig fortolkning, som betyder at give hvert ord den betydning, som det normalt ville have i dag. Symboler, ordsprog og typer oversættes alle på almindelig vis med denne metode, og dette skiller sig på ingen måde ud fra bogstavelig fortolkning. Hvert symbol og ordsprog har en bogstavelig forståelse bag sig. Der findes mindst 3 grunde til, at dette er den bedste måde at forstå skriften på. For det første, og filosofisk set, så synes sprogets formål i sig selv at forlange, at vi forstår det bogstaveligt. Sprog blev givet til mennesket af Gud, for at han kunne kommunikere med mennesket. Den anden årsag er bibelsk. Hver profeti i det gamle testamente omhandlede Jesus Kristus, som omhandlede Jesus Kristus, blev opfyldt bogstaveligt. Jesu fødsel, tjeneste, død og genopstandelse skete præcist og bogstaveligt som forudsagt i det gamle testamente. Der findes ikke nogen ikke-bogstavelig opfyldelse af disse profetier i det gamle testamente. Dette taler stærkt for den bogstavelige metode. Hvis den bogstavelige metode ikke bruges, når man læser i Bibelen, så findes der ingen objektiv standard for at forstå Bibelen. Hver og et menneske kunne fortolke Bibelen, som vedkommende havde lyst til. Bibelsk fortolkning ville pludselig handle om, dette skriftsted fortæller mig det og det, frem for Bibelen siger. Dette gør sig desværre gældende for meget af det, man i dag kalder for bibelsk fortolkning, og også alle teologier, som er blevet skrevet efter Bibelen, har ofte et sted i Bibelen, som de siger, dette er det mest vigtige sted i Bibelen, men alt andet har ingen betydning. Og det er fuldstændig forkert, hvis vi står på Bibelens ord alene.
og at den alene kan fortolke sig selv. Derfor skal man altid passe på med, når man læser teologistudier og om andre religioner, eller når man læser om, at kristendom er en religion. Fordi kristendom er den eneste, der er en tro. Den er ikke en religion. En religion er noget, man bliver født ind i, som er principper og regler, og ting man skal, og ting man må, og ting man ikke skal, og ting man ikke må. Den dispensationalistiske teologi lærer, at der findes to forskellige folk, der kaldes Guds folk, Israel og kirken. Dispensationalister tror på, at frelsen altid er sket ved tro, ved Gud i det gamle testamente og ved sin Gud og ved Guds søn i det nye testamente. De har oversat den lidt forkert, så jeg undskylder. Dispensationalister holder fast ved, at kirken ikke har erstattet Israel i Guds plan, og at de gammeltestamentlige løfter til Israel ikke er blevet overført til kirken. De tror på, at løfterne Gud gav til Israel om land, mange efterkommere og velsignelse i det gamle testamente, ultimativt vil blive opfyldt i det 1000-årsrige, som omtales i Åbenbaringsbogen, kapitel 20. Dispensationalister tror på, at ligesom Gud har lagt sit fokus på kirken i denne tidsalder, vil han på samme måde gøre det igen med Israel i fremtiden. Romerne 9-11. Ved at bruge systemet som basis for at forstå Bibelen, inddeler dispensationalister så Bibelen i 7 dispensationer. Uskyldighed, 1. Mosebog, kapitel 1, vers 1-3 og kapitel 7. Samvittighed, 1. Mosebog, kapitel 3, vers 8 og kapitel 8, vers 22. Menneskelig styreform, 1. Mosebog, kapitel 9, vers 1-11 og kapitel 1. Mosebog, kapitel 9, vers 1 og kapitel 11, vers 32. Løfte, 1. Mosebog, kapitel 12, vers 1-2 og Mosebog, kapitel 19, vers 25. Lov, 2. Mosebog, kapitel 20 og 2. Mosebog, kapitel 20, vers 1 og Apostlenes Gerninger, kapitel 2, vers 4. Nåde, Apostlenes Gerninger, kapitel 2, vers 4. Og det er den, som vi lever i nu. Vi lever under nåden. Åbenbaringen, kapitel 20, vers 3 og 1000-årsriget. Åbenbaringen, kapitel 20, vers 4-6. Åbenbaringen, det er Johannes åbenbaring, selvfølgelig. Disse dispensationer er ikke udtryk for veje til frelse, men måder, hvorpå Gud relaterer til mennesket. Som system når dispensationalismen frem til, at Kristi anden komme sker før 1000-årsriget, og har som regel en fortolkning af trængslen, der siger, at bortrykkelsen sker før trængslen. Og den skal jeg selvfølgelig også lave en video på for at forklare om. For at opsummere, så er dispensationalisme et teologisk system, der lægger vægt på en bogstavelig fortolkning af bibelsk profeti, anerkender en klar forskel mellem Israel og kirken, og organiserer Bibelen i de forskellige dispensationer, den taler om. Og en ting, som vi har under den tid, som vi kalder for Guds nåde, eller kirkens tid, oversat direkte fra engelsk, så er der ingen forskel mellem jøde og kristen nu, fordi vi alle sammen er en del af ham, en del af hans legeme, en del af Jesu legeme, og vi er hans brud. Han er vores brudgom, og vi er hans brud. Jeg håber, det gav en lille smule oversigt over, at Bibelen
starter ved begyndelsen og slutter ved enden, ved jordens ende. Men Guds ord vil bestå til evig tid, også under årtusindriget. Fordi der kommer en bortrykkelse, og den bortrykkelse, der tales om i Bibelen, er, at Jesus han kommer i skyen og kalder hans udvalgte til sig. Os som er hans brude, kalder han til sig. Og efter den tid, der vil der komme en stor trængsel, den største trængsel, som verden nogensinde har set, hvor verden vil virke som et diktatur, fordi Antikrist han vil komme tilbage, og han vil sætte sig på tronen i det allerhelligste, i det nybyggede tempel, Salomos tempel i Jerusalem, og han vil sige, at han er Gud, der er kommet tilbage på jorden, og skal etablere jorden og bringe fred og fordragelighed. Men han vil til gengæld have, at vi skal tage hans tegn, enten i panden, eller på vores højre hånd, vristen på vores højre hånd. Og hvis ikke vi gør det, så kan vi hverken købe eller sælge. Så vi faktisk er lovløse. Og når vi er lovløse, så bliver vi fanget og får hugget hovedet af, hvis det er, at vi ikke tager imod hans tegn, og hvis vi bekender os til Gud. Så det bedste vil være at få del af glæden nu, del af nåden nu, få evigt liv i Jesus nu, så vi undgår den kommende trængselstid, der vil blive på jorden. Og den skal jeg nok lave en video om også, så I vil kunne forstå den. Men jeg takker jer for, at I lyttede med. Gud velsigne jer, og vi ses i næste video. Hej hej!